Jeg er ikke helt klar endnu. Okay. Jeg tror, jeg skal lidt væk. Du siger ja. Så. Bibeleventyret. Gamle Testamente. Skabelsen. Syndefaldet. Syndflod. Nationer. 4.000 år. Ur. Den persiske bugt. Salt. Sara. Abraham. Lot. Tera. Tigris. Eufrat. Genesarets sø. Jordan. Det døde hav. Middelhavet. Israel. Ismael. Isak. Josef. Egypten. Jøderne. Egypten. 400 års fangenskab. Moses, lad mit folk gå. Nej, de 10 plager. Påske. Det røde hav. Sinai. Loven. 12 spejdere dør. Josva. Jericho. Dommer. 400 år. Gideon. Samuel. Samler riget. Saul. Hjerteløs. David. Helhjertet. Salomon. Halvhjertet. Delt rige. 400 år. Israel. Juda. Konger fejler, men Gud vil hele. Elias. Elisa. Profeter prædiker. Omvend jer! Eller fangeskab. Assyrien. Jonas. Babylon. Daniel. Persien. Esther. Og hjem igen. 400 års tavshed. Jesus.